ubudeligt kær. H.C. Andersen, i Danmark er jeg født. I Danmark er jeg født. Der har jeg hjemme. Der har jeg roet, derfra min verden går. Du danske sprog, du er min moders stemme. Så sødt velsignet, du mit hjerte når. Du danske friske strand, hvor altids kæmpegrave står mellem æblegård og humlehave. Dig elsker jeg, Danmark, mit fædreland. Hvor rider sommeren, vel blomster sengen, mere rigten her ned til den åbne strand. Hvor står fuldmånen over kløver engen, så dejlig som i bøgens fædreland. Du danske friske strand, hvor Dannebroen vejer, Gud gav os den, Gud giv den bedste sejr. Dig elsker jeg, Danmark, mit fædreland. En gang du herre var i hele Norden, bød over England, nu du kaldes Sverige. Et lille land, og dog så vidt om jorden, end høres danskens sang og mejselslag. Du danske friske strand, plovhjernet guldhorn finder. Gud giv dig fremtid, som han gav dig minder. Dig elsker jeg, Danmark, mit fædreland. Du land, hvor jeg blev født, hvor jeg har hjemme, hvor jeg har roet, hvorfra min verden går. Du danske sprog, som er min moders bløde stemme, og sødt velsignet det mit hjerte når. Du danske friske strand, med vilde svaners rede, i grønne øer, mit hjertes hjem hernede. Dig elsker jeg, Danmark, mit fædreland.